United skuffer endnu en gang 1-1 mod Leicester, og de var tættere på at tabe, end de var på at vinde. Vi har set det igennem hele sæsonen. Det har været forfærdeligt. Det har været forfærdeligt igennem hele sæsonen. Nu er vi gået glip af en. Ja, hvor mange kampe vi gået glip af? Måske en 5-6 kampe, vi kan se. Ellers har vi set alle kampene. Og det har været forfærdeligt hele sæsonen. Hele sæsonen. Det har været dårligt i Premier League. Det har været dårligt i Champions League. Det har været en forfærdelig sæson. Vi startede jo sæsonen med store forhåbninger. Blev to af sidste sæson. Så sejlede man Ronaldo, Sancho, Varane. Og man tænker, nu var de over, hvor man eventuelt kunne spille mere mesterskabet, hvor man kunne være. Fordi selvom man blev to af sidste år, så var man ikke rigtig tæt på til, i år skal det være. Men det har det fandme ikke. Det har fandme ikke været tæt på. Det har det ikke. Lad os se på stillingen. Lad os se her. 14 sejre, 9 uafgjort, 7 nederlag. Og når du kigger på dem oppe i toppen, 3, 2, 4 nederlag. Det er en joke. Det er en joke. Det er Manchester United, vi snakker om. Klubben i England med flest mesterskaber, 20 mesterskaber. Det er en joke. Og vi har sagt hele sæsonen, det kan godt blive værre. Det kan det godt, og man kan godt slutte den hernede på 8. pladsen. Det kan man godt. Det kan godt være en sæson, hvor man helt legit kigger ind i 8. plads. Det er det. West Ham er 3 point efter. Wolverhampton er 2 point efter. Dog godt nok med en kamp mere. Men altså, man kigger mere nedad, end man kigger opad i United. Og det er helt vanvittigt. Lad os lige snakke om kampen, og så kan vi snakke om det andet tidligere jo. Og vi skal starte med startopstillingen. Altså, Bruno på toppen, fordi Ronaldo og Cavani er skadet. Rashford er åbenbart ikke frisk nok, ikke god nok til at være på toppen. Og så var det Sancho, Elanga, Pogba bagved, Fred McTominay, Dalot, Maguire, Varane og Luke Shaw. Luke Shaw bliver skadet, altså, der er ingen af de her spillere, der er gode nok til at kunne gå ind på et andet tophold. Det er der ikke, altså det er der bare ikke. Det er forfærdeligt. Elanga, altså den eneste her, du kan have undskyld, det er Elanga. Han er ung, det er hans første sæson, hvor han rigtig får spillet for United. Det er den eneste, du kan undskylde, og resten er, de er virkelig dårlige. Altså, det er virkelig dårligt, vi har sagt hele sæsonen. Den måde, de spiller på i dag, jeg har set hele kampen, Pogba går op og presser sammen med Bruno. Altså, Pogba og Bruno, som spiller angriber, kan man ikke spille på en anden måde? Jeg synes, det virker mærkeligt. Det ser ud som om, der ikke er nogen gameplan. Der er desperat brug for en ny træner, som får alt, som får alt den opbakning, han kan få af ledelsen til at købe de spillere, han gerne vil have, spille det system, han gerne vil have. Og hvis du kigger på det, altså, lad os bare sammenligne med City for eksempel. Er Dalot bedre end Kyle Walker? Nej, det er han ikke. Er Shaw bedre end Cancelo? Nej, det er han ikke. Er Maguire bedre end Diaz? Det er han heller ikke. Og Varane er heller ikke bedre end for eksempel Stones. Vel? Altså, det er forfærdeligt. En ting er, at man spiller dårligt. Men det er forfærdeligt. Altså, det er forfærdeligt at være United-fan. Der er ikke noget lys i mørket. Og det var top 4, der røg her. Der er ikke noget lys i mørket. Vi kan lige snakke om, hvad der skete i kampen. United. OK chance i første halvleg. Intet vanvittigt. Leicester også en udmærket chance. Intet vanvittigt. Dårlig første halvleg. Bruno på toppen. Det er noget mærkeligt noget. Sancho i dag. En forfærdelig kamp også. Ikke? Altså, de havde ikke rigtig nogen chance første halvleg. Nej, det er ikke noget værd at snakke om. Bruno var kom igennem mod Michael, hvor han skulle score, men her rammer han dårligt, ikke? Ja, det er forfærdeligt. Så første halvleg, en forfærdelig røvsyg første halvleg. Anden halvleg, tænker man, okay, kommer United mål snart, men man sad også med en fornemmelse, at målet kommer ikke. Det kommer ikke det mål, fordi hvem man der sætte sin lid til? Altså, ingen Ronaldo i dag, som har sådan set boret holdet hele sæsonen. Rashford er forfærdeligt. Altså, der er ikke noget. Hvor skal det komme fra? Et lock i hjørne? Det er ikke sådan, man spiller jo. Score i Nacho her. Et flot hovedstød. Madison, gud indlæg. Score han over i lang hjørne. Det kan jeg ikke gøre noget ved den. Sænker man så nederlag, så score Fred et Bruno. Et dårligt Bruno-spark. Det er egentlig det dårlige spark. Han skal nok gøre lidt mere ved den der. Et dårligt Bruno-spark, og så kan Fred så score på posten. Så scorer de så i 80. minut Madison.
Men der er så åbenbart lavet et lille frispark inden, men ellers så var den der. Og så var United nogenlunde tæt på til sidst, men der var ikke mere. Der var ikke noget stort. Det er en hjemmebane, altså det er hjemmebane mod Leicester. Leicester, som ligger nier som ligger nier. Altså, der skal man altså ud og smadre dem. Ikke? Det er liv eller død kamp. Det er en liv eller død kamp. Der er 8 kampe tilbage. Man jagter desperat top 4. Og så leverer man en lallet indsats over hele linjen i dag på hjemmebane. Spillerne, de ved det ikke nok. De er gode nok. De ved det ikke nok. Taktikken virker også til at være til at være latterlig for United i dag også. Det må man sige. Ja, det bliver rart, når det bliver sommer, og der kan ryge et par spillere ud, Pogba ud og så videre, hvem der ellers ryger ud. Og så den nye manager kan komme ind, og så forhåbentlig gør nogle af de spillere, der er her i forvejen, gør dem bedre, og så ryger dem, som der, man ikke skal, ud med dem, man ikke skal bruge. Fordi nu kigger vi ind i, som jeg sagde tidligere i dag, hvis Arsenal vinder de to kampe, de har i hånden, så er det op på 60 point, så er det 9 point foran United. 9 point foran med 8 kampe igen. Og hvis United så taber til Arsenal, så er det 12 point foran. Okay. Ja, men det er slut. Det er slut simpelthen. 3-4 er slut. Og nu handler det bare om, at sæsonen skal slutte så hurtigt som muligt. Okay. Fordi når jeg i morgen, gud for at jeg skal se Tottenham mod Newcastle, jamen, så håber jeg selvfølgelig, at Tottenham smider point. Men når man ikke selv kan gøre jobbet færdigt, når man ikke selv kan vinde i dag, så er der ikke engang pres på modstanderen, så kan Tottenham kan stadig tabe og være foran United. Arsenal kan tabe de to næste kampe og stadig være 3 point foran United. Det er chancen for United top 4 lige nu, den ligger på 5%, ikke højere end det. Det er forfærdeligt. Altså, en ting er, at man ikke får resultatet, men hvis man nu har spillet til det, man spiller godt, og den er det tæt på, og masser af chancer osv., det er der ikke noget med. Der er ikke masser af chancer. Der er ikke noget godt spil. Det virker som om, at man har brug for en individuel aktion, for at det ligesom, der skal ske noget. Ikke? Du har brug for et eller andet mirakel, brug for et eller andet langskud, du har brug for en eller anden genialitet, du har brug for en eller anden lock i hjørnet, du har brug for at få et eller andet straffe eller et eller andet. United skal være glade for VAR i dag, for at den bliver tjekket igennem det mål, for ellers så har de tabt. Og det føles også som nederlag, det her. Det gør det 100%. Altså, de resultater kommer jo i løbet af sæsonen, men der har simpelthen været så mange af dem for en egen igennem hele sæsonen. Prøv at se, altså, 7 nederlag. 9 uger gjort, ikke? Altså, det er forfærdeligt. I 2 kampe mod Leicester, der tabte man den første kamp 4-2, og spiller man uregjort, og det skal man være glad for, man kunne så godt tabe begge dele. Det er forfærdeligt. Der er så lang vej til toppen. Det er der, og det er forfærdeligt. Så ja, det er en depression. Man kan ikke glæde sig over, at Chelsea taber 4-1 ud. Det kan man ikke glæde sig over, andet end at det er altid sjovt, når der kommer nogle overraskelser. Men det kan man ikke engang glæde sig over, fordi man kan ikke glæde sig over, at det går dårligt i Chelsea, fordi United er fucking elendige også. Ikke? Hvis Chelsea vinder den kamp, der er i hånden, jamen, så er det lige 11 point foran United. Ikke? Altså, så det er forfærdeligt. Det må man sige. Alt er lort. Og de næste kampe med United, hvad var det? Jeg så det lige ud af øjenkrogen her før. Nu kan jeg ikke lige se det. Men det var vist Everton, Norwich, Arsenal, Liverpool. Så der er Everton, den skal vindes, og Norwich skal også vinde, og så må man håbe på mirakel. Vi giver ikke op med top 4 endnu. Vi skal selvfølgelig tro på det. For så kan vi så godt være med der flere videoer ind til sommer, hvor der er transfer lækkerhed, ikke? Altså, det, så bliver vi nødt til at tro på det stadig. Der er 8 kampe tilbage. Det er stadig matematisk muligt at få top 4, men ja, der er ikke plads til flere svipser. Det er der ikke. Og mod Arsenal, der skal man ud og vinde på Emirates. Altså, det skal man. Der skal man ud og vinde. Og Liverpool hjemme, der vinder United jo ikke. De kan jo ikke komme og vinde over Liverpool. Det kan de jo ikke. Så ja, man savnede Ronaldo i dag. Det gjorde man. Men det gjorde man. Man savnede en, hvor man kunne lægge den ind over, hvor der kunne ske et eller andet. Men ja. Alt i alt en forfærdelig, en virkelig dårlig kamp at sige. Altså, Leicester var ok, men generelt en dårlig kamp. Ikke? Altså, ikke mange chancer. En dårlig, lallet, sløv kamp i dag.
det må man sige. Selv Liverpool-kampen var bedre, og den var fandme også dårlig, den her kamp her. Der skete ikke meget i den her kamp her i Liverpool, men den var trods alt, spillet på højere niveau, ikke? Det er lige til at lukke op og skide i morgen. I morgen, Tottenham, Newcastle, West Ham, Everton, og så Crystal Palace, Arsenal. Og man må jo altså håbe på, at Crystal Palace kan et eller andet. Fordi hvis Arsenal vinder, jamen, så er United 2 point bagefter, ikke? Så 2 point, endnu 2 point bagefter. Ja, 2 point mere bagefter. Det er forfærdeligt, ikke? Men ja, okay, sådan er det. Det er, hvad det er. Vi må videre i livet. Der er Champions League lækkerhed. Jeg regner med, jeg ved faktisk ikke, om jeg skal sige City mod Atletico. Jeg kan næsten ikke holde ud at se City, fordi de varmer bolden hele tiden, ikke? Spiller bolden rundt, de varmer bolden hele tiden. Det bliver man så træt af, ikke? Det er federe at se nogen, som, hvor de ikke varmer bolden så meget, ikke? Så kan der ske lidt mere, ikke? Fordi at, vi ved, hvordan kampen bliver. Atletico kommer til at pakke sig, og det bliver City 80% af bolden, og så vil de prøve at spille... prøv at se, om de kan tage mindst muligt første kamp, og så håbe på returen, ikke? Det bliver, så det kan godt være, at det bliver en røgsyg kamp, det gør det. Benfica Liverpool bliver nok en meget bedre kamp, kunne jeg forestille mig, ikke? Og så får vi i hvert fald noget spænding på drengen, når Chelsea og Real møder hinanden på onsdag, ikke? Trods alt, ikke? Ja, det er faktisk nogle lidt lorte kampe. Vi Real Bayern, det er lidt noget lort. Benfica Liverpool, det er lidt... ja, det er lidt... Det smager ikke af så meget lækker, vel? Men livet går videre. Der er lang tid til VM, det er der, og så vi kommer til at snakke masser af United, og masser af Champions League og pisse lort. Forfærdelig dag, det må man sige. Lige til at lukke op og skide i. Vi ses og håber på et mirakel i morgen for Tottenham, for Newcastle mirakel, og så Crystal Palace mirakel på mandag. Der er ikke andet at gøre, vel? Hej.